Hej, velkommen tilbage til den her Fortnite video. I dag, så skal Peter og Ejgil prøve, eller tryout for klanet Lamselé. Okay, vi starter med dig, Ejgil. Er du klar? Du skal bare stille dig her, og du skal bare skyde mig, når det er løber, okay? Her? Vi skal rate dit aim, din builds, din edits, og hvor sjov du er. Okay, du skal aim, dræb mig. Er du klar? Dræb mig. Okay. Fuck ja! Okay, vi giver aimet en solid 6,7 ud af 10. Det var faktisk ret godt, det der, Ejgil. Det var ret godt. Lad os lige give en hånd for Ejgil. Ja. Okay. Næste. Der skal vi skal se din builds, Ejgil. Okay. Okay, lad mig lige spektere det her. Okay. Fuck. Vi skal se Ejgils builds, okay? Starter vi bare nu? Ja, bare start, bare build. Hey. Jeg kan lave Bare bliv ved. Nej! Vi skal okay. Vi kører. Vælg. Okay, du kan bare stoppe der, Okay. Så jeg vil give din builds en 5 ud af 10. En 5 ud af 10, okay? 6. Okay, fint, du kan godt få et 6. En 6 ud af 10. Alle er ikke dig, Mads. Okay? Ja, en 6 ud af 10. Okay, så Ejgil, det næste vi skal se, det er din edits, okay? Byg en mur, og så edit den så mange gange du kan. Altså så hurtigt du kan, okay? Byg en mur der i midten, og så edit den så hurtigt du kan. Okay, bare begynd. Det er fint, Ejgil. Fint. Please. Jeg vil give dig en 4 ud af 10 på din edits. Det var fint ikke specielt godt, det der. Okay, så Ejgil, det sidste du skal nu, for at hvad nu det hedder, prøve den her test her, du skal stille ind i den her boks. Ja, lad os lige få slettet alle andre builds. Ja, det er godt det der. Og nu skal du fortælle mig dine bedste 3 jokes for at se, hvor sjov du er, fordi det er en vigtig del af content, okay? Okay, fortæl mig dine 3 bedste jokes. Hvad kalder man en sort mand på en cykel? Det ved jeg ikke, Ejgil. En cykeltyv! Okay, det ved jeg ikke, hvad jeg skal sige om det der. Okay. Lad os høre din anden joke her. Okay. Hvad kalder man... Okay, der var en gammel vis mand, der sagde til mig engang. Ja. Han drak uden alkohol, ikke? Så sagde han, hvorfor gør du det? Så sagde han, ikke, det føles underligt. Ligesom når man slikker sin søsters fisse. Så det er det samme. Ja, og vi springer lige over til slikker du din søsters fisse? Ejgil, den der var faktisk ret sjov, Ejgil. Okay. Hvis din sidste joke også er god, så lad os se, hvad der sker, okay? Lad os høre din sidste joke. Okay. Jeg skal lige huske den. Hvorfor snakker Peter ikke? Jeg skal lige huske den, Mads. Anton, stille og roligt. Vi er i gang med tryout her. Ej, jeg gider ikke, jeg skal sidde sådan noget tryout shit. Hvorfor er, Mads? 3 jokes, Mads. Hvorfor er det, at sorte mennesker de hvide på deres håndflader? Det ved jeg ikke, Ejgil. Det er fordi, at de havde hænderne op ad muren, da de blev spraypaintet. Mads, post. Ej, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige om det der. Din jokes får en 0 ud af 10, fordi der var 2 raciste jokes. Det gider vi simpelthen ikke at høre på. Okay, skal jeg lige lade dem? Ej. Nej, ind i boksen igen, Ejgil. Ind i boksen igen. Nu, hvis jeg skyder dig, så er du i klanet, okay? Ind i boksen. Du skal huske min build og sådan noget, Mads. Okay. Efter alt hvad jeg siger, okay. Din builds var okay. Din aim var ret godt. Din jokes var fucking lort. Og din edits var også sådan ret lort. Hvis jeg skyder dig, ned i klanet, okay? You make it to the clan, men ikke flere racistiske jokes. Lad os lige give en hånd for Ejgil. Jeg skal nok lade mine jokes bedre og ikke racistiske. Det er godt, det der, Ejgil. Den næste child, vi har, det er Peter, det er det grønne skin. Okay, jeg skal lige have fuld liv, guys. Så der Peter ikke kan aim-test. Han tager nødt til at dræbe dig. Okay, det gælder også, det er fint. Okay, Peter, det første vi skal se, Pete, det er dit aim, okay? Okay, Peter, du skal bare stille dig lige her. Så skal du bare dræbe mig, så hurtigt du kan, når det er begynder at løbe. Okay, er du klar? Ja, 3, 2, nu. Nej. Vent, bare stop. Jeg løber den anden vej igen. Okay, jeg løber den anden vej igen.
Okay, er du klar? Er du klar? 3, 2, 1 nu. Okay, den første runde, det var rigtig lort. Fuck, du lort, Anton. Men du redeemede lidt dig selv på anden runde. Jeg giver den der en 4 ud af 10. Okay. Peter, okay, du skal er du klar til bare at begynde at bygge? Ja, bare begynde at bygge, Lad mig se her. Lad os følge metallet. Okay, det er faktisk ret god build, det der. Jeg synes ikke, det er sejt at være god til Fortnite. Jeg ikke behøver på at være god Okay. til Fortnite. Okay, Peter! Vent lige, Peter, det er rigtig godt det der. Du kan faktisk bare stoppe der, Peter. Okay. Din builds... Okay, din builds vil jeg faktisk gerne give en 8,3 ud af 10. 8,3 ud af 10 på buildsen her, okay? Okay, Peter, det næste, det er edits, vi er nødt til, okay? Byg en mur her, eller noget i den stil. Og så bare edit den så hurtigt du kan. Bare bygge en mur sådan der. Det er ligegyldigt, hvad det er. Okay, lad os se, du begynder bare. Du begynder bare edit. Du begynder bare. Ikke tro, hvem du er. Hvad skal jeg ikke? Det er ligegyldigt, bare begynder at edit. Peter, ind med dig. Du bare begynder at edit. Ejgil, det var ikke dansk, det der. Du kan ikke tro, hvem du Okay! Peter, du kan bare stoppe der. Hvordan skifter jeg egentlig våben? Peter, det er rigtig godt. Jeg vil faktisk gå hen og give det der en 6,7 ud af 10. Det der var faktisk rigtig godt. Okay, Peter, det sidste vi skal have det her, for at få dig måske ind i klanet, det er, at du skal fortælle en joke. Du skal bare komme ind i den her boks. Okay, og nu skal du bare fortælle 3 good jokes. Og så skal jeg vurdere, fordi sjovheden, det er jo det gode, det er sådan en stor del af content. Er det 3 jokes, man skal sige? Ja, jeg har også. Okay, kom. Banke på. Hvem der? Jesper. Jesper, hvem? Jesper, Det var faktisk ikke helt dumt, den der, fordi... Det var faktisk ikke helt dumt at se. Anton, han griner faktisk også ret meget. Okay, lad os høre en joke. Incoming man joke. Okay, jeg har en. Eller Ida. Hello boys, Ida er sur. Ida er sur. Ida, kom ind. Nej, Ida, prøv. Det er okay, det er okay. Peter, kan vi lige høre en joke igen? Den er ikke til dig. Martin. Okay, vent lidt. Vi skal lige have ro i salen her, okay? Okay. Ud af værelset. Ja, altså gå ud. Jeg muter Ejgil. Okay, kom med en joke. Din mor er så fed, at hver gang hun vender sig om, har hun fødselsdag. Nej, jeg ser faktisk den der joke. Og jeg har Okay, Peter, den der joke var ikke helt dum. Den der får faktisk, det var faktisk en god joke. Okay, kom med den sidste. Nej, ikke dræb mig. Prøv at se det her våben. Hvorfor må man ikke bøsser med i et højhus? Det ved jeg ikke, Peter. Hvorfor? Nej, jeg skal lige vise dig våbnet. Prøv at se den her. Jeg er bange for, de springer ud. Wow. Nej, Peter! Ej, tag det nu for. Peter, oh my days, Peter. Det er godt. Okay, jeg skal lige have en vurdering her. Okay. If I shoot you, you're in the clan. You're in the clan, Peter! Welcome in, Peter! Jeg er en fucking goat, Ejgil. Velkommen ind! Den næste, jeg skal prøve at try, det er Anton. Vi starter med dit aim, okay? Mit aim, oh my god. Du skal stille dig der, Og jeg rammer dig 128. Okay, du skal bare ramme mig så godt du kan, når det er, jeg løber. Er du klar? Mads, det kan jeg jo fucking ikke. 3, 2, 1 nu. Jeg rammer 0! Det er okay. Slap af. Okay, er du klar? Jeg løber en runde med jer. Er du klar? Jamen, jeg rammer dig ikke. 3, 2, 1 nu. Bare stop. Okay, det er okay. Okay, så dit aim, det er ret lort. Ejgil står og dræber mig, Mads. Jeg vil give dit aim en 3 ud af 10. 9 ud af 10. 3 ud af 10. Okay, det næste du skal... 3 ud af 10. Mads, mit var 20 gange bedre. Det næste du skal, det er bare free build. Okay, altså bare begynde at bygge, Anton. Bare begynde at bygge. Jeg kan jo ikke... Okay, er du klar? Ja. Skyblaze! Lad være med at skyde ned her, så bliver jeg kigget for klanet. Okay, lad os bare... Okay, sorry. Lad os bare se at bygge. Men Mads, så vil de fucking join. Og så siger Okay, du kan bare stoppe der. Okay. Din builds giver jeg en 1 ud af 10. Det er okay. Du kan stadig ikke nå at redeem dig selv. Okay, det sidste du skal, det andet sidste du skal, det er bygge en mur, Anton. Bygge en helt normal mur. Opbyg den, og så skal du edit den. Ja, okay, så skal du edit den så hurtigt du kan. Okay, simple edit, I see. vi gør bare sådan her. Jeg vil også godt til lidt variation her. Det kan jeg sgu da ikke, Mads. Hvad fuck tror du, jeg er? Okay, bare stop der. Vi giver edits, det giver vi faktisk en 4 ud af 10 her. Det var faktisk ret solidt der.
Okay, Ejgil, du kom lover, her, Ejgil, kom du her, lover, kom her. Vi Ejgil, du bygger en, jeg skal lige bygge et lille husrum om der. Stop med det der, Ejgil. Okay, Ejgil, stop. Det er din sidste advarsel for nu. Okay, Anton, det sidste jeg vil have, det er, at du lige stiller det her i boksen her. Jeg synes faktisk, jeg skal have point bare for at have sådan en god mikrofon, som jeg har. Okay, så jeg vil gerne have, at du fortæller 3 jokes. Okay, Rejs dig lige op, så jeg kan se dig. Er klar? Ja, kom med 3 jokes. Klar. Alle børnene hoppede ned i blenderen, undtagen Karl Smart. Han trykkede på start. Nej, det rimede. Det er faktisk, det er ikke helt dumt. Okay, lad os høre nummer 2. Klapper næste. Er klar? Den skal være sjov. Okay, kom med næste. Jeg kan ikke engang huske. Jeg skal lige huske den 2 sekunder. Jeg googler noget. Du har 5 sekunder. Alle børnene gik over vejen, undtagen Bo. Han blev skudt af en ko. Ej, der var ikke så god. Ja, det er okay. Kom med tredje. Okay, 2 sek. Gode jokes. 2 sek. Du er gay, Peter. Og du kan godt lide stor tisse, mand. Ej, far. Kører du lige forbi McDonald's på vejen hjem? God idé. Er lige kørt forbi. Hjemme om 10. Du er den bedste. Hvad købte du med til mig? Ingenting. Du bad mig om at køre forbi. Den var ikke særlig god. Okay, det der kan redeem dine jokes her, det er skrig alt, hvad du kan i mikrofonen. Okay. Hvis jeg skyder dig, if I shoot you, you're in the clan. If I shoot you, you're in the clan. Welcome to the clan. Welcome to the clan. Lad os lige alle sammen give en hånd til Anton. Jeg er snart det er godt det der. Okay. Prøv alle tre, kom og line op her. Jeg må have klaret det bedre end Bertil. Okay, gutter, kom her, line op her, alle tre. Anton, du kan ikke engang alle tre line op. Ejgil, hvor er Ejgil? Jeg må være over fucking Ejgil. Kom og line op her. Prøv at listen op her, der er 3 roller. Der er faktisk 5, tror jeg. Der er hovedrollen, det er Lamsalet, det er selvfølgelig, det er co-founder, det er founder, det er Tiki Tough Guy. Okay, så har vi rollen under, det er Lamsa. Det er lidt under, men det er også rigtig, rigtig højt. Så under det, så har vi Le. Le, det er også, det er heller ikke helt dumt, som er med i, som er faktisk ret højt op i skalaen. Så har vi Set. Ikke spørg, hvorfor det hedder Set, men det hedder bare Set. Og så har vi den laveste, det er Member. Okay? Der kan være 1 i leader, 1 i co-leader, 3 i Lamsa, 5 i Set. Der kan være 5 i Le, der kan være 3 Set. Og så kan der være uendelige members. Okay, hver gang jeg skyder jer i hovedet, det er en rolle, de har fået, okay? Så det er godt at blive skudt i hovedet. Ja. Velkommen til Sand! Hvad har du at sige for det, Peter? Peter, det er sæt, du kan altid nå at rank op. Det er faktisk ikke helt dårligt at starte et sæt. Okay. Velkommen til Sand! Der er plads til 3 mere i sæt. Der kan være 5 i sæt og 3 i le. Lige sig til mig, at han ikke er sæt. Jeg vil blive det gladeste menneske i verden. Velkommen til Sand! Fordi den næste, der vi try her, det er Bertil. Hvad har du at sige om dig selv, inden det er tryen begynder? Hvorfor kommer du level op, Ejgil? Du får ingen XP at dræbe mig. Jo, jeg gør. Jeg fik lige 10.000. Jeg er næsten 91. Okay, godt Bertil. Kom herover, Bertil. Stille herover. Nu skal vi teste dit aim. Okay, derover. Okay, du skal bare begynde at skyde til mig, når det er, jeg begynder at løbe, okay? Altså, Ejgil, jeg vil ikke synes, tror du det er du klar? Men wow. Jeg skal lige være fuld liv, Jeg skal lige dræbe en af jer. Jeg ved ikke, hvor du får det fra. Det er sejt. Okay, er du klar, Bertil? Anton, jeg kommer bare op i level. 3, 2, nu! Nej, lige præcis. Det er ikke sejt, din fucking klunken. Bare stop. Okay, jeg løber tilbage igen. Er du klar? 3, 2, nu. Altså, Ejgil, gå nu fucking væk fra mig, altså. Fuck! Mit højre klik virker ikke ordentligt. Hey, vent. Nej, min fuck ass. Okay. Nej, mit højre klik virker ikke ordentligt. Fuck det der, det var ikke så solidt. Det der, det får en 3 ud af 10. Okay, det er fint nok. Du kan sagtens nå redeem dig selv. Bertil, det jeg bare gerne vil have, du gør nu, det er at, jeg vil bare gerne have, at du begynder at freebuild, okay? Bare begynder at freebuild. Jeg følger efter dig. Jeg kigger på dig. Peter! Okay! Tak, Peter. En coordinated!
Et triple edit, oh my days. Det er det bedste, vi har set så far. Jeg synes faktisk bare stop der, Bertil. Hvor er der en minigun? Bertil, bare stop der, Bertil. Hey. Hvor er du klam? Bare stop der. Okay, det der med at faktisk gerne gå hen og give den, det var faktisk bedre Peter Stil. Det får en 9,2 ud af 10. Det er rigtig godt, det der. Yeah! Okay, nu vil jeg bare gerne have, at du bygger en væg lige her imellem de her to. Hvorfor glaser du ham så meget? Så lad os se, Glaze, han lavede rigtig god building. Det er fordi, de har aftalt, at han skal være et code. Okay, må jeg se din hurtige editing? Han havde lort-aim. Han havde værre end dig. Nej, han havde lige så godt som dig, Anton. Ja, altså lige så godt som dig også, Ejkel. Vi fik den samme. Okay, bare stop der. Det der, det er faktisk ret solidt. Det får en 6,7 ud af 10. 6,7 ud af 10. Det er godt, det der. Okay, den sidste test, vi skal have, det er, at du skal komme herned i bare stille ind i den her boks. Hold din fucking kæft, din lille bums. Okay, nu møder vi lige Ejkel og Anton. De larmer simpelthen for meget. Flink butik. Mute. Okay, jeg vil bare gerne høre dine 3 allerbedste jokes, der kan få mig til at grine for at få content og se noget godt content. Okay, må jeg starte? Ja, du starter bare. Sekunder, jeg skal lige. Okay. Okay. Hvad fik den blinde, døve og forældreløse dreng til jul? Hvad fik han til jul? Han fik kræft. Nå, videre til næste joke. Ja, videre til næste. Er du klar? Jeg er klar. 3 tissemænd skulle op til eksamen. 2 af dem var helt stive af skræk, men den sidste var helt afslappet, for han har lige været op til mundtligt. Det var faktisk ret god, den der Bertil. Den fik jo bare dog helt til at grine, men jeg liker den. Jeg har den tredje joke. Hvad er forskellen mellem en kvinde og en bog? Det ved jeg ikke, hvad er forskellen, Bertil. En bog, den kan klappe i. Den var god, den Bertil. Den var dog lidt sexistisk. Men hey, nu skal du faktisk bare stå stille, og hvis jeg skyder dig, så er du inde i klanet. You made it to the clan! Lad os lige give alle sammen Bertil en hånd. Fuck, jeg har muted Ejkel og Anton. Det er godt det der. Velkommen Bertil. Er det noget, du vil sige for dig selv der, for den gode performance? Jeg er glad for, at jeg kan være med i klanen. Okay, det jeg bare gerne vil have, det er, at du stiller dig op nu, så jo mange gange jeg skyder dig, jo bedre rolle får du, okay? Bare gerne have, at du stiller dig op der. Sej, gjort dig ikke. Okay. Du skal bare stille dig op her, bare stille dig op lige her. Hvad så er der med emote? Kan vi ikke please bare dræbe Ejkel bare for Du er læg! Du starter en læg! Du kan altid nå rank up til det one and only Lancer. Velkommen Bertil! Første læg i klanet. Okay. Nu skal Jonas tryout for Lancer læg. Okay Jones. Vi starter med en test. Bare stille der. Okay. Du skal bare skyde mig så godt jeg kan. Er du klar? 3, 2, 1 nu. Okay. Er du klar? 3, 2, 1. Ja, kom. Okay. Det er en 2 ud af 10 det der. Dårlig start. Du kan nemt make det op. Okay. Nu er det free build testen. Er du klar? Bare begynd. Okay. Double edit. Vent lige. Jeg er lige det der simple. Nej, ikke det der simple edit, men. Triple. Nej, Jonas han har lagt den. Wow. Oh my god, jeg har set nok. Jeg giver din building en 9 ud af 10. 9 ud af 10. God makeup fra... God makeup, han fik en 1, tror jeg. Godt makeup her. Okay, det vi bare skal have nu, det er din editing. Byg en væg her. Og så edit så hurtigt du kan. Må jeg lige tage det der pre-edit af? Ja. Jonas. Ja, så. Jeg hopper på Rocket. Ja. Okay, lad os se Jonas' edit. Er du klar? Bare byg en væg. Er det simpelthen det der? Nej, det er ikke simpelthen. Okay, det er okay det der. Det er en 7 ud af 10, 7 ud af 10. Okay, det sidste vi skal have, det er at du kommer ind i den her boks. Sidste vi har det er at du kommer ind i den her boks. Og jeg er i gang. Kom. Du skal ind i boksen. Jeg vidste ikke, vi var i gang. Sidste vi skal have, det er okay. Sidste vi skal have, det er bare at du fortæller dine 3 bedste jokes. Kom, du starter bare.
3 bedste jokes, du starter bare. Okay, jeg skal lige tænke over det faktisk. Okay, nej, fordi den er faktisk lidt racistisk, så den er ikke så sjov. Okay, Eller det er ligegyldigt. bare kom. Okay, hvorfor har afrikanske skoler mindre kortere skoledag end Det ved jeg ikke, hvorfor. skoler? Det er fordi, de ikke har nogen frokostpause. Okay. Okay, jeg ser det. Kom med anden joke, Anden joke. Okay. Det er ikke en joke, det er bare sådan... Men jeg prøvede ikke. Det er rigtig dårligt, det der. Det er rigtig dårligt. Okay, kom igen. Okay, hvad sagde de andre til? Hvad sagde Bertil? De siger også nogle lorte jokes. Okay, kom. Sidste joke. Kom. Fuck no. Okay, sidste joke. Der er ikke nogen joke der. Okay, du skal lige komme ind i boksen igen, og hvis jeg skyder dig, så er du inde i the clan, okay? Oh my god. Ind i clan, eller ind i boksen igen. Kan vi ikke gøre lige til editing igen? Gå ind i boksen, ind i boksen. Ind i boksen. If I shoot you, you're in the clan. You make it to the clan. You make it to the clan. Alle sammen giv en hånd for Jonas! Velkommen ind i klanet. Okay, det sidste vi skal, det er lige at give dig hvilken rank der du er. Så bare stil det op her. Hver gang jeg skyder dig i hovedet, i højere rank er det. Okay. Nej, vent, inden du gør det, ikke? Du er skudt 2 gange i hovedet. Du er læ i ranken. Yes, sir. Jonas er tilbage.